Hos Guldsmed Dirchs lægger vi vægt på design, håndværk og kvalitet. Vi kombinerer individuelt design med gamle håndværksmæssige traditioner, fagets ekspertise med den nyeste teknologi. Unikke smykker udføres efter netop dine ønsker, og fra de rå til de romantiske smykker sørger vi for kvaliteten i håndværkets udførelse. Hvis du selv ligger inde med gamle smykker og ædelsten, kan vi også lave nye smykker ud af dem. Og har du lyst, kan du selv følge med i processen fra tegning til tilblivelse. Vi importerer selv vores diamanter og har altid et stort udvalg af ædelsten i alle regnbuens farver. Hos Guldsmed Dirchs tilbyder vi stordriftens fordele i form af kvalitetssmykker til konkurrencedygtige priser, men uden at give køb på vores høje serviceniveau. Du er altid velkommen til at kigge ind på vores webshop dirchsdesign.com, hvor du kan lade dig inspirere af de kendte smykkemærker, vi fører, og vores egne spændende kollektioner. Vores butikker finder du i Rødovre og på Frederiksberg. Vi glæder os til at se dig.